fiskerne var sommeren en tid, man brugte til at give båden en hårdt tiltrængt overhaling oven på vinterens fiskeri. Der blev malet og repareret, og der blev tid til en hyggelig snak. Der er ikke noget fiskeri om sommeren. Vandet er for varmt. Men nu er det blevet koldere, kommer silden tilbage, og det er ligesom man kan mærke det på vind og vejr. Nu må den være der. Det er en fornemmelse, man har inden i sig. Ens far og bedstefar og ens oldefar fisker jo herude. Garnene sættes ud om aftenen, og de skal ned på så og så mange favne vand. Fiskere måler i favne. En favne er cirka 2 meter. Det er den nemmeste måde, man kan måle tovværk og liner på. Hjemme i havnen eller ude på havet i søgang. Garnene skal ned i en dybde, hvor vandet har den temperatur, som passer sildene bedst. Og så skal man få regne ud, om vind og vejr vil give den eller den strømretning i løbet af natten. Holder beregningerne stik, så kan det blive en stor gevinst, man får lov til at hive op af vandet. Eller også så bliver man måske snydt af havguderne, for på trods af alle beregninger bliver det ofte helt, helt anderledes. Lykken skifter så hurtigt ude på havet. 2-3 sildegarn sættes, det vil sige, de fastgøres til et sættetov. Et sættetov er et tykt, stærkt tov, som står fast på en god fiskeplads. Og så hænger garnene natten over svejen i strømmen, nede i en dybde af 2-3-4 eller måske 5 favner vand. I gamle dage kom fiskerne også ind fra Bornholm i sildetiden. Og så kunne der stå så mange sættetov, at garnene knap nok kunne holde sig fri af hinanden, hvis strømmen vendte i løbet af natten. Nu har godt nok blevet bedre plads omkring øen. Men til gengæld er der kommet en livligere trafik af alle slags skibe. Så man må holde sig godt inde, det vil sige tæt til øen, for ikke at få snittet garnen i stykker. Der bliver ikke meget tilbage, når en 15-20.000 tonner sejler tværs gennem garnen i mørket. Et nyt garn koster mellem 350 og 400 kroner. Er man 2 mand i båden, fiskes oftest med 12-14 garn. Så der kan hurtigt ryge nogle penge udenbords, hvis man er uheldig at miste garnen. Hjemme i havnen skal sildene pilles af. Hver eneste en skal ud af maskerne. Og indimellem så får man tid til at skæve over til de andre både for at se, hvem der har fået mest i dag. Ja, der har været gyldne dage, hvor alle måtte hjælpe med at pille sild. En båd havde engang over 400 kasser. Der var der travlhed og læben på kajen. Sildene sendes så ind til Bornholm, hvor de bliver til røde bornholmer. Så er der et par af fiskerne, som har fundet ud af at lave gammeldags kryddersild efter en opskrift fra deres bedsteforældres tid. Og silden er så gode, så det er blevet en helt lille eksportvare. Og enkelte kasser fryses så ned til senere brug. Man bruger sild som mading på torskekrogene. Og så tager man en halsende stykker med sig hjem fra havnen. Og morgenen er der ikke noget bedre end en friskfanget stegt sild som morgenmad. Men hvad giver sådan en kasse sild til fiskeren? Man regner med 25-30 kroner for en kasse. Priserne svinger nemlig lidt fra 1 kr. 25 til 1,5 per kilo. Vores båd fik i dag 16 kasser, altså rundt regnet er der fisket for 400 kroner sild i dag. Pengene skal så fordeles mellem 2 mand og båden. For båden skal selvfølgelig have sin andel også til brændstof og forsikringer osv. Det er en meget god dagløn, ja, men glemte vi forresten ikke at fortælle, at der jo godt kan gå måske helt op til 8 dage, inden vejret er sådan, at man kan komme ud på havet igen. Det er jo Anders Møge. Du kan sgu ikke ramme dig i hovedet. Hvorfor siger det klask? Det er en kop kaffe eller sådan.
For fiskerne er dagens arbejde så ved at være forbi. Om lidt skal de hjem for at hvile sig. For i aften skal garnene sættes ud igen. Alle er jo ikke fiskere herovre. Det sker tit, at fremmede spørger, hvad laver de dog på sådan en lille ø? Hvad i alverden kan man få tiden til at gå med? Vi bor her på Christiansø, så er fuglene og skibene og fiskene, det må jo være det centrale. Det er jo det, vi har, og det er det, vi lever af, og det er det, vi ser på. Og derfor så bruger vi mest skibene. Hvis man sætter den store båd blå og den lille båd rød, så er det bare et stort skib, som sejler ud i baggrunden. Og det er altså, det er altså skæg. Og den hvide rose, det er jo faktisk også helt fra gammel tid, at de skriver i de gamle bøger, det havde man også. Den hvide rose kendetegnede Christiansø. Ja, lige en kjole. Det her, og det skal være til mit barnebarn. Og hun er Christiansø-fan, som nogen er set. Og hun kan nok fortælle om skiv og om måge og om fugle og fisk. Så nu skal hun altså have sådan en hverdagskjole med et skib på. Og det skal være mørkt, så kan man ikke se, at hun snapser den til. Det er jo en gammel foretelse her fra Bornholm. Har vi brugt det til snusdåser? Og ja, nu er der ikke så mange, der bruger snus længere, jo, men før, så var det næsten hver eneste, der havde sådan en skål lidt i benet, altså, men det er en nyere foretelse, så der er ikke prøvet før. Det var sgu nærmest, at det kom, så jeg ikke rigtig havde noget materiale, og jeg havde skåret en del i træ. Så gik jeg rundt her på stranden hernede og fandt nogle ben. Og snittet har jeg jo altid gjort. Moderne, det har næsten altid været, når jeg ligger i en eller anden sted og har skotid, altså for dårlig vejr eller for is eller sådan noget. Så jeg synes, det er så dejligt på roligt, at have sådan en kniv i hånden og et stykke træ. Så går den næsten af sig selv. Han er det faktisk ikke, som har man sådan en kniv i hånden og et stykke træ, så det er så et øjeblik, man er i gang med det, så tænker man ikke ordentligt så. Meget og andre ting, ligesom bare på formen og få noget af. Ja, den her, det er jo sådan en gangster jolle her på Bornholm. Der er ikke meget mere at sige til det, som jeg prøver bare at få lidt pænt ud af, altså. Det ser man i snesevis af nu. Det er moderne her, da. Ombord i skibene, i de større skibe, der havde vi altid fået med redningsbåd og andre både samme og sådan. Og den blev altid ombord i skibene kaldt for en Moses. Og her, i almindeligvis, så tror jeg nok, det hedder en norsk pram. Men på Bornholm her, der kalder det for en sollæbe. Om det ligner det, eller hvorfor, det ved jeg ikke, men det har været meget anvendt her på Bornholm. Og de er ganske kolossalt sødygtige. For jeg var med til en gang efter en regulær storm, ja, det blev så sgu 10-11 stykker, og vi lå i havn. Så kom vi ud, så finder vi sådan en båd drivende, med ikke en dråbe vand i. Hvordan har jeg spillet det under stormen? Så godt kan de klare sig. Og det her, det er nærmest sådan en norsk fægte. Jeg husker nok om den der terjevigen, han råbet over. Den der historie med ham, det var den der type fra Norge, at de brugte de store både her. De kunne laste noget, og alligevel lidt drogende, derfor var det ikke så dybt gående, der siger. Den fragt, det var sådan stillet, så hver havn og hver en strækning i Norge og Sverige, eller Bornholm, Tyskland, hvor vi skal tage hen, der har de jo forskellige slags både. Og ja, så var det jo meget, meget spændende at snitte den der formel, som de havde. Nogle gerne vil fastholde en ting, og man ser en sådan virkelig køn båd, så er det for mig lettere at gøre det i træ.
Jeg er herovre, fordi jeg simpelthen ikke kan undvære at være her. Altså, det er hårdt klima, det er slid og slæb, men efter jeg blev alene mistet min mand, så tog jeg der altså op som min, som mit erhverv. Jeg maler mønstre, som har relation til øen, og fandt der altså på at lave forskellige ting, som murhager, tårnet som et mønster, almuemønstre i forskellige variationer. Og det har jeg altså kørt med en del år, og turisterne har da den glæde, at de kommer igen og siger, at jeg vil gerne have suppleret op med det og det, for det er pænt. Men konkurrencen er selvfølgelig skrab, og man skal have både til de små penge, og så det mere eksklusive. Så min forretning er altså sådan et lille stormagasin. Jeg prøver altså at variere mine ting så meget som muligt, og det hele er altså håndværk. Men der jeg, vi er altså fælles om smykkerne, og jeg laver batik. Hun syr samtidig for mig. Og så har vi jo altså haft den glæde, at det er to generationer, så hun har kunnet sige mig lidt, hvad der var oppe i tiden. Og vi har talt om det, og jeg prøver altså at køre her, men det er ikke noget, man kommer sovende til, og det er heller ikke noget, man høster guld på. Det er håndmalede ting, det er batik, og man er afhængig af kolossalt mad her på øen. Skal jeg stå en søndag, så er jeg afhængig af, om tårnbrønden der, at den har alt for mange tusser i vandet, eller nede på slæbestedet, der kan det være forfærdelig bunke olie, så må jeg opgive simpelthen. Blæser det for meget, kan jeg ikke hænge det ud. Mågerne, de kommer temmelig mange klatter på også. Der er altså mad at tage hensyn til, som turisterne overhovedet ikke drømmer om. Jeg elsker fuglelivet her, og gør jo forsøg på at tegne dem, og min lomvi her har jeg lavet som silketryk og haft vældig meget brug for, og folk kan lide den. Den sidder ude på græsholmen og kigger ind mod øerne. Så er der et silketryk af mit elskede lille tårn. Det har jeg jo stadig for øje, og bliver aldrig træt af det på alle døgnets tider. Poul, er det ikke svært at lave sådan en sprængning der? Nej, det er simpelthen ikke så slemt. Hvor meget putter du på? Det er sådan lidt, der skal til. 25-30 gram. Så der er det bare om at få det langt nok ned. Og så ikke få langt, altså, så det sprængstof skal kunne løfte det, man må regne. Og lige sådan kan slå ud. Så får man ikke noget ud af det. Men man kan få en mægtig bræk. Ved at det kan slå op igennem hullet. Hvis ikke det er pakken nok, så knarver det vel. Får man ikke med stikken. Men der skal være filter. Vandfilter. Sprænger du meget herovre? Nej, det er, ja, jeg har sprængt. Det har brændt. Men det er jo kun sådan nogle små chatterier, og det er jo ikke rigtig sprængning, som man siger i stenbrunnen, hvor der bruges forskellige kilo for hver gang. Så det her, det er jo kun, hvad vi kalder for sprætøj. Vi har ikke sommerhuset på Christiansø, vi har hytter. Det er stenhytter, opført af granitsten, af soldaterne. De kaldte soldaterhytter. Det betød ikke, at soldaterne havde boet i dem, men det betød, at soldaterne havde bygget dem for egen regning, for at have et sted, hvor de kunne have deres vaskekar, deres silletønder, deres fiskredskaber og sådan og lignende, fordi de havde så små lejligheder, at man hverken havde kælder eller loftsplads eller lignende. Derfor byggede de disse hytter. Og de er altså brugt af først af soldaterne, og så da festen blev nedlagt i 1865 og 1855, og senere helt i 1863, der forsvandt de sidste soldater. Og så var noget af de gamle soldater tilbage som fiskere, og så har hytterne altså tjent som udhuset for disse fiskere. Men så kom altså disse folk, der gerne ville bo her,
Og så fik de hytterne lidt efter lidt, lejede dem af staten, det kan aldrig blive deres privat ejendom, og så forbedrede de dem så meget, at den snart kun, næsten kun er en skaldre af Christiansø, og resten er hele op indvendigt med køleskaber og alle faciliteter, og det kan jo ikke genere dem, der ser hytterne udvendigt. Hytterne skal bygges, hvis man får lov til at bygge en hytter, og man kan kun få lov til det, for så vidt der er en tydelig tomt, hvor der, man kan se, der har stået en hytte. Så kan man få lov at bygge den op mod at betale hele gildet, og mod at selvfølgelig rette sig efter de forordninger, som ministeriet træffer med hensyn til at murene skal være granit, og gavlene skal være tjæret træ, og teglene skal være gamle tegl inden fra nye boder. Så vil det sige, at sådan en hytte med det samme falder fuldstændig ind i landskabet som noget naturligt. Og så kan man altså have lov at bo der, så betaler man leje, men den der hytten er færdig, så slår staten sin klamme hånd på den og siger, det er vores hytte. Og det finder folk sig glade lige, fordi det man betaler, det er jo faktisk for at have lov at være her. Det er ikke for hytten, men for i det hele taget at have det privilegium at kunne komme til Christiansø år efter år. Vi søgte Christiansø for det, som Christiansø står for, helt igen. Dens historie og dens nutid. Men Christiansø er ikke en cocktail. Det er ikke sådan noget, der er rystet sammen. Det er en komposition, hvor intet enkelt element kan undværes. Vi kan ikke undvære fiskerne. Hvis der ikke var fiskere her, så var der ikke noget på Christiansø. Hvis der ikke kom sejlere, var der ikke noget på Christiansø. Og jeg vil også sige, hvis der ikke kom turister, så vil der, synes jeg også, man ville være fattigere. Det vil jeg se, det giver kolorister over det hele. Og jeg er ikke sikker på, at der er meget af det, vi nu har, der helt kunne undvære. Dog, nogen kunne man undvære. Det er de, der går og ødelægger. Og det er ikke så ganske få. Derfor er det jo nu så heldigt, at der er kommet forbud mod færdsel på murene. Går man nemlig på murene, og man ser en løs sten, ja, så har man lyst til at tage den og smide den ned. Den kan falde i hovedet på en eller anden, men i hvert fald bliver murene lidt efter lidt ødelagt. Og de mennesker, der ødelægger murene, tænker jo ikke på, at øjebliks lyst til at skubbe til en sten koster 100 kroner for den lagt på plads igen, hvis man overhovedet kan fremskaffe arbejdskraft til lægene. Og det vil altså sige, at når nu kommer 50-60.000 mennesker i løbet af en sommer, så skal de jo ikke være især ødelægge eller slide så forfærdeligt meget, før det skal mærkes. Og der vil jo nok eftertiden være nødsaget til at gribe lidt voldsommere ind, end de har tidligere. Men skal man virkelig have indtryk af Christiansø, så skal man opleve den i alle døgnets faser. Man skal se solen stå op, man skal mærke fuglene flagre i luften der, når solen kommer. Man skal se solen gå ned om aftenen, man skal opleve det sjældne lys, næsten fosforagtige lys, der kan være i nattetimerne. Og man skal se øen, både i sol, i mørke. Man skal opleve de tændte lygter i gaderne, så får man en helt anden fornemmelse af det, end hvis man kun kommer som turist.